Der bliver mere og mere vold i Danmark. Det gælder også den generelle kriminalitet. Hvad sker der i Danmark, og hvordan kan vi stoppe volden? Og hvor meget kriminalitet er der egentlig? Dette er et diagram over anmeldelser af forskellige forbrydelser. Hvis man kigger på dette diagram, er der ikke særlig mange anmeldelser af sædelighedsforbrydelser som voldtægt og blufærdighedskrænkelse. Heller ikke så mange voldsforbrydelser som overfald og happy slapping, og kun en lille del af andre som f.eks. narkotikaopbevaring. Men der er en hel del ejendomsforbrydelser som tyveri, indbrud, dokumentfalsk og den slags. Hvis man kigger på dette diagram over sigtelser, er der en fornuftig del sigtelser i forhold til anmeldelser ved andre sædelighedsforbrydelser og voldsforbrydelser. Men kigger man derimod på ejendomsforbrydelserne, er der kun 14,6% af anmeldelserne, hvor der faktisk er en sigtelse. Og tænk på, at der var 444.696 anmeldelser om ejendomsforbrydelser. Det er jo ikke særlig mange sigtelser i forhold til det. Men hvad kan man så gøre for at forebygge kriminaliteten, eller helt stoppe den? Indbrud for eksempel kan muligvis forebygges ved sikring af vinduer, en ekstra lås og lade lyset være tændt, selvom man ikke er hjemme. En hjemmeside er god og kan bruges til dette er hjemmesiden stopindbrud.dk. Åbn internettet. Skriv i adresselinjen www.stopindbrud.dk og tryk enter. Vælg hvad du vil sikre. Bolig, på hjul, både eller erhverv. På hjul er bil eller den slags. Herfra vælger du videre, indtil du finder det, du vil sikre, for eksempel dit hus. I undermenuen vælger du den del af dem, du vil sikre. Det kunne for eksempel være låse. Vil du derimod gøre noget for at stoppe og påvirke dem, der er kniv med i byen, så skal du måske kigge på knivfri.dk i stedet for. Som før, åbn internettet og skriv knivfri.dk, det er også kendt som knivfri med et 9 i stedet for ni, og tryk enter. På denne side kan du finde guides, links, videoer og andet, som opfordrer til at stoppe knive i nattelivet og hvordan du skal reagere, hvis nogen har en med. For eksempel denne vejledning til en sikker bytur. Er du derimod stærkt imod de unge, der begår happy slapping, er dette projekt måske noget for dig. Anti-happy slapping. For at få den engelske version af denne side, søg på google.dk og søg på anti-happy slapping. Tag den øverste af de links, der kommer frem. På denne side kan du læse alt om dette projekt. Det kræver, at du kan engelsk, eftersom det er det sprog siden er på, men det hele går ud på, at du i stedet for at slå dit offer, mens du filmer det, giver en gave eller hjælper offeret. Du kan fx give blomster eller andre gaver, gode ting til dit offer, som gør dem glade, og så skynd dig at løbe væk, mens en kammerat fx filmer det. Håber I kunne bruge vores film til noget. Ja, nu tænker I nok, hvornår er den her video slut? Det er den ikke endnu, for først skal I se den her film fra knivfri.dk. Det er en god opfordring til at lade være med at tage knive med i byen. Vi ses.